Det sorte ur. Station 3. En politistation i Danmark. I dag på station 3 er Neller taget på spritkontrol for at kontrollere promillerne i påsketrafikken. Vi får lige rullet vinduet ned der. Ja? Hvad fanden er du kører? Jeg kører meget normalt, tror jeg. Er der nogen grund til at gå over hen og blæse ballonen? Nej, ved du hvad, jeg har slet ikke drukket. Hvad er for en bil, du kører i? Jamen, det er min egen bil. Hvorfor kører du i den? Jeg er på vej til noget påskefrokost. Hvad er det for noget? Hvad er det for noget påskefrokost? Vi mødes nogle venner hver år, så og spiser vi sådan noget god påskemad, sådan noget lam og skedene. Så skal man måske også være fuld igen. Vi drikker et par øl, men det er ikke noget særligt, så. Hvor du hvad? Nu skal du svare ja eller nej, og så svarer du eller. Skal jeg være fuld? Om jeg skal være fuld? Ja. Jeg drikker et par øl. Ja, det er ikke noget særligt. Jeg får en bedre idé nu. Ja. Hvad med, at jeg, Neller, kigger forbi senere, fordi jeg har vundet sådan noget kivlig køre ud på nettet for et par uger siden. Så tænker jeg kunne lige kigge forbi dig, og tror, jeg er en festlig fatter, når jeg lige får et par stifter indenbords. Ja. Det kan jeg nok ikke lige sige ja til. Ja, der er ikke plads til. Nej, det tror jeg ikke er så godt med det, lige den idé der. Jamen, så triller du ordentligt. Ja. Jeg kunne godt lige have skrevet dig en bøde, men du slipper okay. I dag. Jamen. Og der er pænt. I lige måde. Hej, hej. Det sorte ur.